Hej Dula, og velkommen til den her YouTube-video. I dag, der har jeg tænkt mig at filme en, hvordan du lægger makeup. Punktum. Hvordan lægger du makeup? Ikke noget med tips og trick eller noget. Hvordan lægger du en foundation? Bum. Hvordan lægger du en puder? Bum. Hvordan lægger du en det der? Hvordan laver du bryn? Bum, bum, bum. Så sæt dig ned, pak dit makeup frem, og så læg makeup med mig. Er I klar? Ja, fordi det skal I være, fordi ellers... Så ved jeg det ikke. Okay, du, lad os hoppe direkte ind i videoen og gøre klar til at lægge makeup. Let's go! Okay, allerførste step, det er jo simpelthen at prime. Fordi hvis du ikke primer, så er du bare pruttet. Jeg går ind med den her primer fra NYX. Det er deres Plump Right Back. Og hvis I også følger mig på TikTok, så ved I, at det her det er en af mine favorit primer. Jeg går ind... Sådan, med cirka 2-3 på. Jeg kan godt lide, at der er lidt mere... Hvad kan man sige sådan? At det er lidt mere sticky i ansigtet, fordi jeg føler bare, så får man det der... airbrushed makeup look, hvis det giver mening. Ja. Yeah. Hvad var det? No. Nu er det simpelthen blevet tid til foundation. Og det kan godt være, du sidder derude og tænker, men jeg har ikke lyst til at tage foundation på. Det er så fint. Du kan jo eventuelt gå ind med en skin tint i stedet for en foundation, eller en BB cream i stedet for en foundation. Lige nu har jeg taget tre eksempler med. En foundation, en skin tint og en BB cream. Så en BB cream, det er en dagcreme, som har farve i sig. Ikke nødvendigvis noget, der dækker super meget, men den dækker stadig. Kan I se. En skin tint. En skin tint er vitterligt bare en tint. Altså det er bare sådan en meget vandet. Ikke nødvendigvis noget, der overhovedet dækker, men faktisk bare udjævner huden, så hvis du har tendens til meget rødme. Ja, man kan se, det er ikke super dækkende, men det er med til at give sådan en fuldendt, sund hud. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Og her er en foundation. Det her, det er den foundation, vi går ind med i dag. Fordi jeg tænker over engelsk, nu tager jeg bare en foundation, fordi det er det, mange går med. Normalt vil jeg gå ind med en skin tint, men nu går vi med en foundation, fordi det er det, jeg tænker, de fleste gerne vil lære lidt om. Jeg kan rigtig godt lide at bruge en svamp til min påførelse, især når det kommer til en foundation. En skin tint, måske bare bruge din hænd eller en børste, fordi skin tint er det tyndere. Og jeg går ind med to på. Jeg tænker, det er nok. Vi skal ikke gå overboard, fordi det er en ret dækkende foundation. Det er L'Oreal Infallible 32 Hour Fresh Wear Foundation. Det var et langt ord. Og jeg plejer altid lige at tage med fingeren her. Det er ikke 100% min farve, you guys, men det er jo egentlig også bare lige for at lære. Og så blender vi egentlig bare lige ud. Og hvis du ikke gider at bruge en børste, så kan du altså også bare bruge dine fingre. Dine fingre er lige så gode. De kan altså også godt få det til at se pænt ud. Jeg kører aldrig foundation helt op til øjnene, fordi vi skal alligevel påføre concealer der, så der er ikke nogen grund til at lægge unødvendigt produkt derop. Og det er også det, der er med til at gøre, at det creaser endnu hurtigere. Så lad være med at køre din foundation helt herop. You don't need it. Nu har vi så foundation på, og jeg tænker, at vi går ind med en concealer. Og det her er faktisk concealeren, der matcher til foundation, så det er også L'Oreal Infallible 24 Hour More Than a Concealer. Ja, så den går jeg ind med, og så kan jeg vise jer den måde, jeg godt kan lide at påføre min concealer på, hvad jeg synes, der fungerer godt til mit ansigt. Det kan også godt være, det fungerer godt til dit. Du har ikke brug for særlig meget concealer. Let me just tell you that. Se, jeg gør her, for at lysne op den, for det der er altid mørk. Og her. You see? Der. Der. Og når jeg siger, det altid er her, jeg er mørk, så føler jeg, at alle er mørke den. Du er altid mest mørk der, frem for hernede. Fordi du kan altid blende produkter den vej ned. Du behøver ikke at køre ned alle steder, hvor du er mørk. Det er det nok. Men i stedet for, at vi går direkte ind med en svamp på de her, så lader vi det lige sidde lidt. Vi lader det lige sidde sådan 30 sekunder. Fordi det er med til at gøre, at det dækker lidt mere, når den lige har fået lov til at sidde lidt. Når jeg blender min concealer ud, så kan jeg rigtig godt lide at bruge en børste. Og jeg bruger den her børste. Det er Makeup Makers børste. Den har ikke rigtig noget nummer, men den er egentlig bare skrå. Det er bare sådan en flad, skrullig en her. Rigtig, rigtig god til at blende concealer ud med. Og det jeg så gør, det er, at jeg starter altid med øjnene, fordi hvis du starter alle de andre steder, og så tager øjnene, så påfører du for meget produkt, som var på her.
Giver det mening? Så du tager det her produkt, og lige pludselig også tilføjer der. Det er dumt. Start altid med øjnene. Og det, jeg godt kan lide at gøre, det er, at jeg godt lide at tage produktet her. Jeg kan ikke huske, hvem der har lært mig det her. Men jeg kan godt lide at tage produktet her, og så går... Vi alle sammen har jo fine linjer her. Det er altid lige her, vores fine linjer er. Så undgår jeg dem. Jeg går rundt om dem til at starte med. Og så blender jeg egentlig bare min concealer ud rundt om. Og ned til de steder, hvor jeg gerne vil have, at jeg skal have lidt... Hvor det lige skal lysne lidt op. Og så tager jeg lige penslen af, så der ikke er for meget produkt på. Og så starter jeg bare her, og så dupper jeg bare lidt. Sådan, så der ikke er for meget produkt på. Bum. Og hvad det gør, det gør, at du ikke creaser særlig hurtigt under øjnene, fordi der er alligevel ikke særlig meget produkt på. Så er vi nået til bronzer slash contour. Jeg til dagligt bruger ikke contour, fordi jeg ikke føler, det er så nødvendigt for mig. Contour er jo en koldere farve end en bronzer, så en sådan lidt en grayish brun. Jeg bruger den her fra Milk Makeup, som er deres bronzer stick, og det er i farven Baked. Jeg påfører min bronzer her, og det samme herover, her. You don't need that much. Du kan altid tilføje mere, og det er det, der er med det. Du kan altid tilføje mere. På næsen, der tager vi bare det i fronten her. Og måske lige der, og lige der. Sådan der. Og så nogle gange kan jeg godt lide at køre lidt her på læben, for ligesom at få den der pouty look. Og lidt under her, for ligesom at fremhæve læberne lidt mere. Til at blende min bronzer ud, der bruger jeg den her børste. Ligner rigtig meget den, jeg også brugte til min concealer. Men den er bare større og lidt tykkere i det, og lidt mere bred. Den her børste, den er fra Natalie Maria, og det er hendes... jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men den er på en hjemmeside. Den bruger jeg, fordi den er så nem at arbejde med. Du kan se, den er sådan... Så den er nem nok at blende ud med, som I kan se her. Og altid blende opad og ikke nedad, fordi så hænger ansigtet endnu mere. Jeg kan godt lide det, fordi jeg har mere kontrol over, hvordan jeg gerne vil have, den skal være. You see? I alle sammen ved jo godt, især hvis I følger mig på TikTok, at jeg elsker blush. Og lige pt. Der er jeg blevet rigtig vild med den her blush, som er NYX Wonder Sticks. Og det er i den, der hedder... Light Peach og Pink. Jeg kan rigtig godt lide den, der hedder Baby Pink. Eller, ja, Baby Pink. Og den ligger jeg her. Jeg tænker, vi skal heller ikke gøre det for meget. Men I skal også huske på, at I kan altid bare tilføje det mindre, end hvad jeg tilføjer. Og så tager jeg min svamp, og så blender jeg egentlig bare det ud. Du behøver jo ikke en cream blush for at få blush. Du kan altid bare skip det her step, og det samme med cream bronzer, og så bare gå ind med din puder, og så bagefter puder bronzer. Prøv at se forskellen. I like this. It's so... Det er derfor, jeg elsker at lave base, fordi jeg synes, basen det gør bare så meget. Nu er det simpelthen blevet tid til puder, og vi starter med at sætte under øjnene. Jeg kan godt lide at bruge lidt forskellige puder til under øjnene, men ærligt, det er bare et luksus ting. Du kan sagtens bare bruge den samme puder. Så det tænker jeg faktisk også bare lige at gøre i den her video for, at det normalt plejer at gå ind med de her to, den her til under øjnene og den her til hele ansigtet, men lad os bare køre ind med den her fra Anastasia Beverly Hills til hele ansigtet plus øjnene. Inden vi sætter under øjnene, så går jeg altid ind med den samme concealerbørste lige og retter ud, hvis nu det skulle have været creased en lille bitte smule. Og der er ikke noget produkt på den her. Så tager jeg sådan her trekantet powder puff, dypper ned i min puder. Det her er Anastasia Beverly Hills Loose Setting Powder i farven Vanilla, tror jeg det er. Ja, Vanilla. Det her det er lige lovligt meget, men jeg har et rigtig godt trick, som jeg har lært fra en makeup artist, der hedder Painted by Spencer. Det er at køre det i hånden her, så du ligesom banker det ind i den her. Og så går du bare direkte ind med det under øjnene. Og det er ikke at bake det her, det er faktisk at sætte ansigtet, eller at sætte under øjnene. Vi baker ikke. Man kan tydeligt se, at der er stor forskel. I love it. Til resten af ansigtet, der kan jeg rigtig godt lide at gå ind med en stor puderbørste og bare sætte overalt, fordi så bliver jeg ikke for mat i ansigtet, og så har jeg også lidt mere kontrol over, hvor meget puder jeg egentlig tager på. Jeg tager stadig en lille bitte smule her i hånden, tager det. Hvis du har områder i dit ansigt, hvor du har problemer med olie, eller det er sådan, det der, det plejer at forsvinde hurtigst, så tager du din powderpuff igen med noget puder, og så sørger du for lige at, efter du har sat det med din puderbørste, at køre lidt ekstra puder ovenpå, fordi så er du også sikret på, at det holder længere tid.
Nu er det simpelthen blevet tid til bronzer, og jeg ved, der er rigtig mange derude, der har svært ved, at de tænker, hvor skal jeg lægge min bronzer, hvordan skal jeg lægge min bronzer, hvad gør jeg, hvordan, lad mig forklare jer, bogstaveligt talt, bare hvordan du gør. Jeg kan godt lide at bruge en flad børste, du kan også godt bruge en lidt mere, hvad kan man sige, lidt mere puderbørste-agtig, sådan, så du har området her ligge med, men jeg kan meget bedre lige at gå ind med sådan en her børste, fordi så har jeg lidt mere kontrol over, hvordan jeg synes, min bronzer skal sidde. Jeg går ind med den her bronzer fra Fenty Beauty. Det er Fenty Beauty's Sun Stalker, og så er det i farven, der hedder Shady Biz. Dup, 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 dup. Stop så. Og så kører jeg bare ind. Jeg kan godt lide igen det der med at duppe, fordi så føler jeg ikke, at jeg trækker rundt i make-up'en. Som heroppe, der kan du godt lidt mere, kan meget bedre lide at duppe meget bedre. For næsen, der går jeg altså bare nogle gange ind sådan her. Jeg gider ikke at have en for kontureret næse. Nogle gange synes jeg godt, det kan blive too much. Så nogle gange går jeg bare lige ind med det overskydende, der er på her, og lige kører på næsen, så den bliver lidt mere fremhævet. Og nu til mit Y-step. I ved, jeg elsker blush, så jeg går ind med den her blush fra Gosh. Blush Gosh. Og det her, det er den, der hedder, det er deres blushes, der hedder Unblushing, og så er det i farven Passion. Den er ret pigmenteret, så vi skal ikke bruge så meget. Ja. Og det er jo bare for lige at fremhæve den blush, du allerede havde lagt. Jeg kunne godt lide at gå lidt langt ind med min blush her. Så du fokuserer det herude. Jeg kan godt lide at fokusere det her. Og så det resterende, det dupper jeg ind her. Sådan, så det giver en god overgang. Fordi hvis vi starter her med puderen, eller med blushen, hvor det der produktet starter med at blive påført, så vil det lige pludselig trække ned i dit ansigt, og det gider vi ikke. Så er det her, i det her moment, at det her sted i min rutine, at jeg går ind med en setting spray, fordi at nu har vi proppet en del puder i ansigtet, så lad os lige få det til at smelte sammen. Så jeg går ind med den her All Day Long setting spray fra The Body Shop, and you guys know, den her er vidunderlig, den holder på din makeup hele dagen. Hele dagen. Nu skal vi til at lave mine bryn. Mine bryn er rigtig nemme, fordi jeg har rimelig markeret bryn i forvejen. De er ret tykke, så jeg gør ikke så meget ud af det, fordi jeg vil ikke have, at det skal ligne, jeg har sådan to store overskæg på mine øjenbryn. Det skal vi bare ikke bede om. Først, fordi jeg har en lille bitte smule foundation i min bryn, så går jeg med noget makeup fjerner og en lille bitte smule på en vatrundan. Det lød ikke rigtigt, men det siger vi bare. Og så kører jeg bare lige over brynene her. Hvis du ikke rammer basen, bare lige brynene her. Og lige at få fjernet det der makeup der er på. Og nemmere. Bum, bum, bum. Til mine bryn. Der går jeg ind med Benefit 24 Hour Brow Setter. Det er min ultimate favorite. Den kører jeg bare i min bryn. Og man tænker sikkert, hvorfor starter du med en clear brow gel? Jamen det er simpelthen fordi, jeg vil gerne lige have den form, jeg altid godt kan lide at få. Gud, hvor skal jeg have plukket herinde? Jeg er lige ved at få monobryn. Og så kan jeg godt lide den, fordi den, er sådan, den har en flad side. Så den kan jeg bruge til ligesom at lægge brynene lidt ned her. Da jeg ikke har særlig meget form herude i siderne af min bryn, så går jeg ind med Benefit igen. Og det her, det er deres Pow Made Brow Made. Nej. Pow Made Brow Pomade. Så det er faktisk bare en pomade. Lidt ligesom Anastasia, men meget bedre. Og tager ikke hud på den måde, som deres gør. Så I kan se her, så dypper jeg lidt her, og så har den sådan nogle her riller her, man ligesom kan bruge til at tage det overskydende af med, og det elsker jeg, og du kan også bare bruge den til at dyppe. Hvis det er så fedt. Så tager jeg lige mit spejl igen, og det jeg gør, som I kan se her, det er, at jeg laver bare sådan små individuelle hår, som jeg nu kan. Det behøver ikke at være så perfekt, fordi det er ikke noget, man sådan... Det skal bare fortsætte at være en lille skygge. Så kom der lidt mere form i det. Nu går vi lige i gang med øjnene, og det skal ikke være super besværligt. Det skal faktisk bare være, at det er noget, du lige kan gøre til dagligt. Så det vi gør til at starte med, det er lige at gå ind med lidt concealer på øjnene, for ligesom at sørge for, at de neutraliserer. Vi bruger bare den samme concealer, som vi også brugte under øjnene. Dut, dut, that's enough. Og så bruger vi altså bare lige en børste til at blende det ud. Jeg tror endda, jeg tog for meget på, men altså, det er okay. Tager vi lige puderen igen. Og bare lige sætter øjet. Jeg har sagt det her før, også i nogle andre videoer, men bare brug din bronzer. Brug din bronzer som øjenskygge. Du behøver ikke at købe 800 forskellige øjenskyggepaletter, medmindre du godt kan lide at, sådan, at lave noget med farve. Men hvis det bare er til hverdag, ærligt,
Du har bare taget noget bronzer på din børste, og så kører du det bare på hele, altså på hele øjet. Og det, det gør, det er, at det giver dig sådan lidt en smoky effekt, uden at være too much, og det kommer til at også, prøv at se, jeg kører det bare op i brynene, det betyder ikke så meget. Fordi du har lavet bronzer i ansigtet den samme farve, så det kommer ikke til at se dumt ud. Kan du se, hvad det gør frem for det andet? Jeg ser helt syg ud herovre. Hold da op, jeg lød også syg. Så tager vi lige en lidt mindre børste, og lige lægger en lille bitte smule under øjet her. Bare lige for at samle det hele sammen, ikke? Sådan så det ser lidt mere... lidt mere ensartet ud. Og så kan du stoppe her og gå ind med din mascara. Men I ved, jeg godt lige shimmer, så jeg går lige ind med noget shimmer. Det her, det er faktisk en highlighter fra SheGlam. Det er sådan lidt en creme. Så den bruger jeg lige forskellige steder i ansigtet. Her i midten. Så pænt. Og lige lidt her. Og lidt. Og I kan se, at jeg bruger mine fingre, fordi jeg synes bare, det er nemmere. Det giver lidt mere naturligt look. Og her. Og på øjet. Så er det tid til, at vi lige bukker vipperne. Der går jeg ind med den her, og den er faktisk fra... Ja, hvor pokker den fra? W7, og den er faktisk ret god. Nu skal jeg se, jeg får ikke fat i mine øjenvipper. Jeg har så små øjenvipper, at jeg lige skal... Ja, sådan der. Så er mine vipper bukket, og nu går vi ind med mascara. Og vi går ind med den her fra Maybelline New York, som er deres Lash Sensational Sky High Mascara. Positiv overrasket. Kan rigtig godt lide den her mascara. Nej, se, der gør jeg noget herude. Det lader du bare være, indtil det tørrer, så viser det, at man får det af. Og put mascara hernede. Du behøver ikke meget, bare en lille smule nedunder. Det hjælper altså rigtig meget. Det var mascara. Og lad os lige fjerne af det her, der er herude. Når det er tørt, så tager du bare sådan en her. Og så kan du faktisk krasse af, uden at ødelægge din makeup super meget. Bum. Så er vi jo næsten done. Nu laver vi bare lige læberne. Og først så går jeg ind med den her lip liner fra Kaya Cosmetics, og det er den farve, der hedder Bianca. Og den er ikke særlig mørk, så jeg liner bare lige mine læber, som de nu er. Når du så liner dine læber, så kan jeg godt lide at lægge lidt skikke herinde, i siderne eller i kanterne. Når du så gør det, så går du ind med din gloss, og jeg kan rigtig godt lide de her Fat Oil Lip Drips fra NYX Cosmetics, og det her, det er farven. Hvad farve er det? Supermodel. Supermodel. Og det der er med gloss, det er, at den blender liplineren sammen med din gloss her, så det bliver bare sådan et flot masterpiece. Okay, du lader mit hår se lidt skørt ud, men det er fordi, den har været oppe. Det her er sådan her, du lægger makeup. Du kan tage, hvad du har lyst til af de her steps, jeg har lavet, men det er sådan her, du lægger et, like, okay full beat. Du kan altid tone ned i ting, jeg bruger, eller antal pumps. Jeg håber, at I lærte noget. Skriv ned i kommentaren, hvis I har fulgt med og lagt jeres egen makeup imens. Eller skriv ned i kommentaren, hvis I har en video, I gerne vil se, jeg skal lave. Vi ses i næste video. Husk at følge mig på TikTok, som er Makeup by Mikkel. Instagram, som er Makeup by Mikkel. Og hvad ellers? Og her på YouTube skal du abonnere til min kanal og like den her video. Tak. Vi ses, duller. Bye!